Morten fra Vadum kan ikke stave til sit eget efternavn, Christensen. Han ved ikke, om det staves med K eller CH, så han har skiftet sit efternavn ud. Morten er på mange måder stærk, stærkt ordblind, fysisk stærk, og så har han en stærk historie. Det ender med hans egne ord med noget temmelig dejligt. Del Mortens historie, hvis du kender en ordblind, og læs eller lyt med her, hvis du selv er det. Siden anden klasse har Morten Bent Dagbær fået særundervisning, fordi han var ordblind. Så meget var han væk fra klassen, at hans klasselærer nogle gange glemte, at han eksisterede. For eksempel når klassen skulle på lejerskole. Ikke noget rart minde, fortæller Morten. Jeg havde det rimelig svært i skolen. Jeg var virkelig en af de hårde inden for ordblindhed, pointerer han. Hvis jeg skal læse, er vi nede i K eller SO. Jeg kan ikke læse navnet på gadeskilte, heller ikke på den vej, hvor jeg bor, Alligevel har Morten nu taget en uddannelse i en alder af 50 år. Indtil Morten blev 45 år, var han minkavler, ligesom sin far. Det krævede ingen uddannelse og næsten ingen skrivning eller læsning. For fem år siden solgte han farmen og fik job hos entreprenørkoncernen Arkila S. Her mente chefen, at Morten godt kunne klare at komme i voksenlærer som anlægstruktør, altså sådan en, der etablerer alt fra fortover og cykelstier til kloakker og afvanding. I februar 2019 tog Morten mod til sig og begyndte på strukturuddannelsen på AMU Nordjylland. Jeg var meget spændt, fordi jeg er ordblind, fortæller han. Og det var svært. For eksempel at fremlægge noget på PowerPoint eller at hente oplysninger på nettet. Men hver gang var der hjælp at hente hos AMU Nordjyllands støtteundervisere. En IT-rygsæk med praktiske hjælpemidler for eksempel, eller råd om at støtte sig til billeder i stedet for noter. I skal lave håndværket, så skal vi nok hjælpe med læsning og skrivning, fik Morten og andre ordblinde elever at vide. Håndværket var Morten helt med på. Jeg kan virkelig godt lide faget. Man kan se, at der kommer et produkt ud i den anden ende, og jeg har altid godt kunne lide at arbejde hårdt og bruge mine hænder, forklarer han. Hjælpen fra støtteunderviserne tog han imod med kysshånd. Klogt nok, for når ordblinde EUD-elever tager imod den slags hjælp, gennemfører to ud af tre uddannelsen. Ellers er det under halvdelen. I september 2021 aflagde Morten vendeprøve. Et stort skriftligt projekt og en praktisk opgave. Morten fik fine karakterer i begge dele. At få papir på, at det her kan jeg godt, det betyder faktisk temmelig meget for mig og for mit selvværd, fortæller Morten. Til andre, der tvivler på, om de kan gennemføre en uddannelse, fordi de er ordblinde, har han et klart råd. Bare gør det, når jeg kan, så kan alle.